Hej, jeg er Jakob Meyer Petersen, og jeg er Danmarks hurtigste speedstacker. Her kommer nogle tips og tricks til, hvordan du kan gøre din stacken hurtigere. De første grundlæggende tricks gælder for alle disciplinerne. 3-3-3-3-6-3 cycle. En god idé ved alle disciplinerne er, at man ikke holder hænderne helt ude på timeren, så man kun lige rører med fingerspidserne. Det er en bedre idé at sætte hænderne lidt længere ind på ind mod kopperne, sådan så man ikke har så lang afstand for dem. Et andet godt tip, det er, at man heller ikke starter med kopperne helt herude, for det bliver akavet, hvis du står rimelig med strækte arme, så hellere sætte dem midt på måtten eller lidt tættere på timeren, så man ikke har så lang afstand fra start og slut. De næste tips er fra 3-3. Og mange nybegyndere, når de har stakket det op, så begynder de, og så når de er downstakket, så tager de den sidste, den 2 hænder. Og det er fint nok, når man lige er startet, men en god idé, når man bliver hurtigere, det er at være klar på at sætte den ned med 1 hånd. Det går hurtigere, og så bliver tiden automatisk bedre. Et andet tip, det er også i downstacken, at når man har foldet den første kop ned, så vær klar til at gå over og folde den her ned, næsten før du har puttet den anden på, og så være klar sådan her. Så hvis man bliver hurtig, kommer det til at se sådan her ud. Næste disciplin er 3-6-3. Der er ikke så meget at øve der, specielt selvfølgelig det her med at folde sammen med 1 hånd til sidst igen. Men det er bare en rigtig god idé at øve den, sådan så den bliver rigtig hurtig, for jo hurtigere ens 3-6-3 er, jo hurtigere bliver ens cycle. Og 3-6-3 ser sådan her ud. Den sidste disciplin er cycle, og for cycle er det en god idé, når du har lavet din 3-6-3 cycle, når du går over til at skulle bygge 6-6, så det er en god idé at lade være at haste alt for meget med den her, sådan, så det kommer til at blive sådan noget der. Men så hellere have et middeltempo derovre for at bygge den op, og så gå hurtigt over til den næste og bygge op. Og når du folder det sammen, er det en god idé, at når du har foldet det sammen her, så tag af med venstre hånd, som du allerede er i gang, hvor du allerede har koppen på. Så tag af med højre og vend den, og så bygge den op. Det var Jakobs tips og råd for stacken. Håber du kan bruge nogle af dem, så du bliver bedre til stacken. Farvel.